Så velkommen til Vejen hjem til mig selv, eller hvorfor Svend, som jeg har kaldt det til lejligheden, snakker med usynlige venner. Og egentlig vi har startet med lige at synge en lille sang for at kalde på mine usynlige venner. Men tiden den er så fremskreden, og jeg kommer nok til at gå lidt over. Jeg håber, det er interessant nok, til man har lyst til at blive hængende. Jeg skal gøre det så kort, som jeg nu umiddelbart synes, jeg kan. Vi skal lidt tilbage i tid, faktisk før jeg startede i Koncerthuset. For fredag den 4. november 2011, der ændrede mit liv sig ret radikalt på nogle ganske få timer. Jeg havde spist en god middag med min kæreste på det tidspunkt, og vi havde planlagt en rejse til udlandet i foråret. Vores første rejse sammen efter 4 år, og vi sad og holdt i hånden, som om vi var nyforelskede på 4. år. Men blot en time senere, så blev jeg sådan genstand for en regn af anklager og skæld ud. Og efter en 1,5 time af det, så endte det med, at min partner på det tidspunkt valgte at pakke sine ting og gå ud i natten. Og næste dag, der fik jeg en sms om, at hun betragtede vores forhold som afsluttet. Det tog jeg ikke særlig pænt. Så da jeg startede jeg tror det var den 6. februar 2014 her i huset, der var jeg sådan det, der var svaret til cirka halvvejs i en 6 år lang depression. Jeg tror ikke nødvendigvis, der var så mange her i huset, der bemærkede, at jeg havde depression, da jeg var det, man kalder en højfunktionel depressiv. Men jeg levede mit liv på min arbejdsplads, og så var det mest tv og, skal vi være ærlig, cannabisholdige cigaretter. Min fritid gik med. Det var mere overlevelse, end det var et egentligt liv. Da jeg nåede frem i starten af 2017, der var jeg godt klar over, at jeg ikke længere egentlig havde en depression. Så jeg kontaktede Falk Healthcare og fik snakket med en psykolog. Desværre så er det med mig og psykologer sådan, at mit mentale jeg, der ofte er langt foran både mig selv og psykologen, så det fik jeg ikke alverden ud af. Jeg prøvede at kigge lidt i min interesse for det alternativ og fandt heller ikke rigtig noget der. Men som sagt, så jeg rigtig meget tv, og så kan man så beklage sig over de mange genudsendelser på Flow TV. Men det kom så mig til gode i august 2017, hvor der var en genudsendelse af en genudsendelse fra DR2, hvor Michael Jepsen, gammel bagsideskribent på Ekstrabladet, han drog til Djursland for at drikke en eller anden groggergrumset væske, ikke ulig vand fra den berygtede Limpopo-flod, for at finde ud af, hvad det gik ud på. Det havde han ikke noget pænt at sige om. Jeg skal ikke gå dybere ind i udsendelsen af andet. Han synes, det var aldeles afskyeligt. Så det tænkte jeg, det skal jeg prøve. Der gik så et halvt års tid, men den 8. februar 2018, der tog jeg så til Djursland og skulle drikke min første kop af det, der hedder ayahuasca. Og jeg fik den, og jeg drak den, og jeg lagde mig ned. Man får sådan et bind for øjnene, så man kan rejse ind af i sig selv. Og jeg var spændt, jeg var også nervøs, og der skete ikke en skid. Jeg lå og ventede og drejede mig og blev mere og mere børnesur og tøsefornærmet. Og vidste ikke rigtigt, hvad jeg skulle stille op med mig selv. På et tidspunkt så var der en sød kvindelig guide, der kom over og klappede mig lidt på armen og sagde, bare rolig, det var ikke så længe, så serverer de anden kop, så skal du nok komme ud og flyve. Jeg fik også, der gik 10 minutter, så blev man opfordret til at sætte sig op, hvis man ville have mere medicin. Og det fik jeg, og drak det med sådan nogle klassiske ansigtstræk af væmmelse, for det smager bestemt meget interessant. Som vi siger i miljøet, det har en required taste. Jeg lagde mig ned, og der skete sgu stadig ikke rigtig noget. Jeg lå og ventede og drejede mig. Men så lige pludselig var der noget, der flimrede lidt ud i øjenkrogen, og jeg kiggede sådan til højre, selvom jeg egentlig havde bind for øjnene jo. Og så kiggede jeg lige ind i sådan en stor, roterende tunnel af tusindvis af farver. Og faktisk så begyndte den der tunnel at dreje både den ene og den anden vej rundt. Og på et tidspunkt, så synes jeg også, den nærmest begyndte at opsluge mig. Og mens den opslugte mig, så begyndte vi at dreje om endnu flere akser, og lige pludselig var der en helt fantastisk fart. Eller en fornemmelse af fart. Og tunnelen begyndte at gå i opløsning, og jeg begyndte at gå i opløsning. Og da der så efterhånden kun var en lille bitte del tilbage, før jeg faktisk helt holdt op med at eksistere i det her univers, så lød der pludselig sådan en klar britisk accent inde i mit hoved.
som havde de hyret David Attenborough til at ligesom at vejlede mig på den her rejse, jeg var på. Og den kunne jeg så holde fast i, og han forklarede mig meget venligt, at you're gonna learn to travel between worlds, you're gonna move between dimensions, and eventually you will learn to travel in time. Det synes jeg alt sammen lød meget spændende, og det var så det, jeg holdt fast i lige inden, at jeg forsvandt ind i sådan et stort intet af farver og alt på én gang. Det var min første tur på ayahuasca. På vej hjem, så som sådan en god familiehygiejne, så kører jeg altid forbi min mor for at fortælle hende, at jeg er nået sikkert hjem. Hun er professionelt bekymret. Og selvom jeg var ude med det, så tænkte jeg godt, at jeg lige kunne holde til 20 minutter og en kop kaffe. De 20 minutter, de skulle blive til 2,5 time. Og normalt ville min mor sidde og sige, du bliver sindssyg, hvis man fortæller om noget stærkere end en kop te. Almindelig te. Men hun spurgte interesseret ind til min oplevelse, og spurgte om ikke det havde været vildt og sådan noget. Og vi endte også med faktisk at begynde at sidde og snakke om den problematiske relation, vi har haft hele mit voksne liv. Og på forunderligvis uden de der gensidige projektioner af skyld, som vi ellers har været verdensmestre i begge to. Så da jeg så 2,5 timer senere satte mig i bilen og kørte hjem, der var jeg træt, udmattet faktisk, men også fyldt af en stor forundring og en glæde og en dyb, dyb ro. Jeg var så fyldt af oplevelsen, at jeg ikke rigtig kunne forestille mig, at jeg skulle rejse på ayahuasca forløbet. Jeg synes, jeg havde fået rigeligt materiale med ud. Så 14 dage efter, der lå jeg på en madras ude på Frederiksberg og drak en kop mere. Og der kom en vis ravn og fortalte mig en masse ting. Og den vendte så senere tilbage i en drøm og præsenterede sig med navn. Og i dag, der er det så det, jeg kalder et kraftdyr, som jeg har nogle stykker af, og jeg bruger den især, hvis jeg skal finde parkeringspladser i København. Og der kan man jo som regel godt bruge en del hjælp. Ja. Mange rejser senere, både her i landet og på retræt i udlandet, så var vi nået dertil, at et løfte, jeg havde givet en ved nytårsskiftet 2018-19 til en nytårsfest. Der havde vi givet hinanden håndslag på, at det her med ayahuasca, det var så spændende, at vi ville rejse ud i junglen. 2 måneder i Amazonas hos en bestemt Shipibo Curandero, som det hedder, og tage et kursus i, hvordan man egentlig lærer og faciliterer ayahuasca-ceremonier for andre. Vi kaldte det en slags spirituel overlevelseskursus, hvor man lever af minimal kost, drikker ekstrakt af en bestemt plante, der er nøje udvalgt, det kommer jeg ind på lige om et øjeblik. Vi kaldte os SAS, den spirituelt opstigende styrke. Der skulle så noget covid til, og før vi fandt pladsen til at komme ud i junglen. Men det lykkedes på et tidspunkt at få både penge og tid og covid-vaccinen til at passe sammen, så vi kunne komme afsted. Så det skulle vi i starten af 2021. Og for de af jer, der stadig sidder og tænker på, hvad fanden er det for en te, der kan gøre det ved en, så kan jeg afsløre, at det er ikke Darjeeling-te. Men drikken, som nævnt, det hedder ayahuasca, den er lavet af 2 planter. Den er lavet af ayahuasca-lianen, og så en plante, der hedder Psychotria viridis. Det latinske navn for lianen er Banoscereus carpi. Oprindeligt var det kun lianen, der var i drikken, og lianen den indeholder en del forskellige alkaloider. En alkaloide kan være opium, som så ikke er en af de ting, der er i lianen. Derudover så indeholder den det, der hedder en monioxidasehæmmer, som sænker mavesyren i kroppen, så man kan nå at optage det aktive stof fra den anden plante, som er DMT, som hedder diethylamiddryptamin. Og det er det stof, der inducerer hallucinationer og lukker op til den underbevidsthed, vi ikke har adgang til i vores almindelige dagsbevidsthed. Man koger de her 2 ting sammen, og ayahuasca, eller aya og huasca,
Det er fra Quechua, et indiansk sprog. Aya, det betyder sjæl. Og huasca, det betyder lian eller vinranke. Så sjælens lian, meget kendetegnet til det, som den så gør. Og de her to kogt sammen er det, der rent faktisk gør, at man bliver i stand til at rejse ind i en anden virkelighed, eller mere håndfast sige, træde ind i det psykoaktive univers, hvor hallucinationer, farver, geometriske mønstre og ja, mildt sagt, underlige oplevelser er en del af det hele. Planteånders væsen optræder, man kan følge deres ageren, man kan få beskeder. Der kan ske mange ting på sådan en rejse. Men med alt det her i hovedet, så kom den dag, hvor min makker og mig så endelig kunne sætte os på et fly for at flyve fra Kastrup via Amsterdam til Lima i Peru, og så derfra sætte os i et fly for at rejse til Iquitos, der ligger nordvest i Amazonas-junglen i Peru. Iquitos er sådan lidt specielt, fordi det er den største by i verden. Der bor lige knap 500.000 i alt, sådan i oplandet og i selve Iquitos. Men den er fuldstændig isoleret. Man kan ikke køre dertil. Man kan flyve dertil, man kan sejle dertil eller gå. Den korteste gåtur, den er 700 kilometer stik vest gennem tæt regnskov over bjerge og floder. Så god gåtur. Men også kursister, vi samledes i byen til en kort, det var i covid-tid, så derfor var det sådan lidt anderledes, end det plejer at være. Vi samledes til en kort morgenmad hos Maestro i hans hus i byen, før vi så blev kørt 1,5 time ud af byen til en god tur på 40 minutter ind i junglen. Da det her kursus blev skabt i starten af 00'erne, der var det rent fysisk en lille dyreveksel, man gik ind af, og der tog det væsentligt mere end 40 minutter. Nu om dagen der er det en bred jordvej, der flere steder er forstærket med beton, da der sådan, det er i regnskoven. Tit er mellem 30 og 50 cm smudder at gøre godt med. Men ind i junglen, det gik vi, efter vi var landet her. Det er den sidste del af indflyvningen. Og som man kan se, så ligger junglen lige derude og kigger. Og der var vist for øvrigt også lige et blik til Amazonas lige før. Men ja, vi ankommer til lejren, og uden så meget palaver, så får man tildelt sådan en lille hytte, eller en tambo, som man kalder det. Træ med bananblad, og det er min hytte, vi er på vej ind i her, den jeg har fået tildelt. Luksus nok, så er der faktisk et lille rum med en håndvask og et toilet med skyld og en lille bruser ved siden af opholdsrummet. Og alt hvor man så ender i lejren. Jeg var heldig at lande lidt op på en bakke. Det ligger sådan på sådan en lille dalstrøg. Men alt efter hvor man ender i lejren, så kan man få forskellige medbeboere. Det kan være rotter eller skolopenter eller skorpioner for den sags skyld. Mine kompagnoner, det var primært en mindre motorvej og tissemyrer hen over min vask. Så jeg sørgede for ligesom at holde mine toiletgrader adskilt fra dem, i håb om de så ikke blandede sig i mit, og det klarede vi meget fint. Det værste, jeg var udsat for, det var et flagermuspar, der ret konsekvent valgte at hænge op under loftet og skændes hver nat, undtagen når de lige var ude og få lidt at spise en gang imellem. Til gengæld, så allerede den første nat, så var det så heldigt, at min nabo, min rejsemarker, han fik besøg af sådan en fætter her. Den prøvede at kravle ind over døren, over karmen på døren, og mellem karmen og døren, der er sådan 30 centimeter op til remmen på taget, hvor der er spændt myggenet ud. Og der pludselig, der hang den der fætter midt om natten og prøvede at trænge ind gennem det der myggenet. Det er svært at se, hvad det er, men det er et kæmpe pindsvin. Og den var meget insisterende og prøvede ihærdigt, selvom den så, da trods alt alligevel i løbet af natten fandt ud af at trække tilbage til skoven igen. Meget harmløs, men ikke desto mindre larmende. Allerede den næste dag, efter et kort morgenmåltid, så samles vi i ceremonisalen i junglen. Det kalder man en maloka. Der kommer lidt video for sådan en senere. For at få udleveret planteekstraktet til den plantediæt, jeg nævnte tidligere. Det er noget, man drikker for ligesom at opnå en vis forbindelse til den her plante, så man kan trække på dens energi under ceremoni. Det er meget, meget mystisk. Og så blev vi selvfølgelig orienteret om aftens første og kursets første ayahuasca-ceremoni.
I den forbindelse, så skal vi sådan lige vende konteksten. Det her, det er i øvrigt min maestro, Don Enrique, der til lejligheden har taget det fulde ornat på. Det er ikke tit, han har det. Det foregår mest i t-shirt og shorts. Men her til ære for os, der havde han taget det fine tøj på. Men som rigtig mange andre oprindelige folk, så går man jo ud fra, at alt i naturen er besjælet. Det er ikke kun os, der har en bevidsthed og en intelligens. Det har dyr og planter også. Og når man sådan drikker ayahuasca, så er det ligesom, så køber man ind på den, at vi alle sammen er forbundet, og at alle levende væsener i en eller anden grad er forbundet. Og det er den læring, der egentlig var formålet med for mig og min makker, at tage derned og ligesom tage et kursus på 2 måneder, for at have med ayahuasca at gøre. Og stilen er lagt. Man drikker ayahuasca mandag, onsdag, fredag, mandag, onsdag, fredag, og så fremdeles. Men her, lad os da lige høre fra hestens egen mund, oplevelsen efter første ceremoni. Hej alle sammen. Klokken den er lidt over 2 om natten. Og jeg er lige kommet tilbage i min hut efter den første ceremoni. Og som sædvanligt skulle jeg være det besværlige barn. Det er der ingen tvivl om. Jeg kunne ikke nøjes med 1. Jeg kunne ikke nøjes med 2 kopper. Nej, jeg skulle op og drikke 2 store slurke af flasken, før jeg kom afsted. Men ikke noget nyt der, kan man sige. Og ja, det blev vildt. Meget vildt. Og jeg er klar til at starte plantediæter i morgen. Det er der ingen tvivl om. Vejen blev ryddet. Og min hjemmeopgave, jeg fik med ud af rejsen i august i Jylland, er løst til punkt og prikke, om end det var en hård og modbydelig kamp. Men jeg vandt over mig selv til sidst. Jeg vil gå i seng. Godnat. Ved siden af, at jeg skulle passe de her med ceremonier mandag, onsdag, fredag, så kan man gå ud og besøge den plante, eller det træ, man har valgt at diætere, for at meditere med det, synge til det, for at opnå den her kontakt til plantens ånd, om jeg så må sige. Men derudover så er der sådan en ret ekstensiv praktisk undervisning også, hvor man bliver undervist i brug af planter som medicin. Der er dampbade med specielt urteafkog i, for ligesom at lukke en op for det, man skal i gang med at arbejde med. Ja, og så er der selvfølgelig udrensende mediciner, og det de kalder purgatives. Og det at brække sig, det er en stor del af Shipibo-traditionen. Det kan man komme langt med, ifølge indianerne. Men først og fremmest så er det den indledende 72 timers faste, når man starter med at drikke det her planteekstrakt. Man kan selvfølgelig vælge at fortsætte fasten, for man laver det, der hedder en kontrakt med sin plante. Helt fysisk sætter man sig ned og skriver en kontrakt, hvor man ligesom lover planten, hvad man gerne vil gøre for at få den her kontakt med planten. Alt imens man så lever af en virkelig spartansk kost. Oprindeligt var det noget med en lille bit fisk og en madbanan eller 2, og sådan en madbanan, den smager mest af alt af en våd papkasse. Vi var lidt mere heldige. Der var sådan en, det var nærmest 5-stjernet luksusbuffet i forhold. Men alt er uden smagsforstærkere, uden olie. Grøntsagerne er kogt fuldstændig til døde, så det smager ikke rigtig af noget, og det er ikke særlig protein- eller kalorieholdigt på nogen måde. Alt det for ligesom at gøre systemet så åbent og sårbart som muligt, så man kan fornemme de fine vibrationer, som plantens ånd udgør. Den øvrige undervisning, som sagt, planter, moral og etik i forbindelse med afholdelse af ayahuasca-ceremonier, for vi må se i øjnene af os. I den slags arbejde er der banditter. Og når man når et stykke ind i arbejdet med planterne og med ayahuasca-medicinen, så kommer man til et tidspunkt, hvor man har så stor kontakt og så store muligheder, at der er et valg. Og det er om man sådan go with the force, Luke, eller go to the dark side, for nu at bruge en Star Wars-terminologi.
Der er selvfølgelig også indføring i både at bruge planter fra junglen som medicin, eller støtte op om medicin med planter. Og i den forbindelse, så kan man jo tænke over, at 80%, eller måske endda mere end 80% af den medicin, vi går på apoteket og køber, rent faktisk er lavet af planter fra regnskoven, eller udviklet fra floraen i regnskoven. Selvom der er alt det her ekstra undervisning, så er det vigtigste dog stadig ceremonierne mandag, onsdag, fredag. Mandag, onsdag, fredag. Aften efter aften. Og som jeg lige beskrev på videoen før, så vidste jeg godt, at min første ceremoni ville blive en lang, trang omgang. Og jeg drak rigeligt, som I kunne høre, og gik i en forrygende psykedelisk fase, og så kom kvalmen, og så brækkede jeg mig, så det var en lyst. Og en regn af indtryk, der fik jeg så nogenlunde stykket det her sammen, jeg gerne ville skille mig af med. Og som jeg allerede har været inde på, så er purging en vigtig del af også ayahuascas ceremonier. Ikke at man nødvendigvis skal brække sig, men det er en god måde at skille sig af med det, man nu måtte møde, man ikke bryder sig om i rejsen. Det er en genvej. Det er ude i den virkelige verden, i vores dagsbevidsthed, der kan det spare en for, det ved jeg ikke, et par 100 eller 3 timer hos en psykolog eller hos en psykoterapeut. Og man har så samtidig den fordel, at man får hele den kropslige del af det med ud, og ikke kun får renset ud i den mentale del. Det er i hvert fald tanken bag det. Men vores kommunikation med planteånderne, den tog fart, og der var undervisning stort set hver eneste ceremoni. Og her, der er det faktisk allerede efter 3. ceremoni, får jeg en ret unik oplevelse med min sidemand. Jamen, det er jo så allerede blevet en tradition med efter ceremoni videoer. Og ja, 3. ceremoni var ikke mindre fantastisk end de andre. Endnu en gang fandt jeg noget gammel råd, der skulle tage stilling til. Det var nu en del af min intention. Men da først det var ordnet, så var der også frit slag i bolledejen. Og ja, jeg har været så bange for ikke at kunne kommunikere med Nøje Rave, skovens dronning. Men nu her på 3. dag på diætagen, stadig fasende, der skal de bemærkes af, jeg spiser igen fra i morgen. Både morgenmad, frokost og aftensmad. Og men jeg starter forsigtigt ud. Men ja, fantastisk ceremoni, der kulminerede med, at jeg så fik klar kommunikation og fik at vide af min sidemand. Han havde akut brug for healing på hals og nakke. Og det, ja, jeg spurgte ud i luften, ja, og det er fint. Hvordan skal jeg gøre det? Og så fik jeg at vide, at det kunne jeg bruge dine hænder, din idiot. Så det gjorde jeg. Og ja, det var en stor succes. Den gode Ben, som han hedder, gik igennem en hel masse. Jeg fik både fjernet gammel snavs, og fik ryddet pænt op efter mig. Og så fik han ellers renset ud med host og hak. Og det var nærmest som om, at jeg blev guidet til, hvad jeg skulle sige til ham, og hvor jeg skulle placere mine hænder og sådan noget. Det kan simpelthen ikke være mere smukt. Så 3. ceremoni var endnu mere fantastisk end de 2 foregående fantastiske ceremonier. Og skal jeg sige noget, så er det, jeg er fuldstændig udmattet. Jeg skal måske her lige den omtalte Ben indskyde, at når han sang i starten af kurset, så lød det som om, han prøvede at tage livet af sig selv, og også andre i processen. Og han blot 6 uger senere faktisk sang en version af The Lion Sleeps Tonight. Den lød ikke helt som originalen, men til gengæld så var den så uendelig smuk, at vi var flere, der faktisk kneb en tåre. Nu nævner jeg Nøje Rave, og det er Shipiboernes hellige træ, og det var min første
diæt, den første plante, jeg valgte at drikke ekstrakt fra, i forsøget på at forbinde mig med den. Der er et billede af stammen her. Det er et meget højt og meget flot træ. Jeg var godt i gang med den her diæt. Jeg fik også puttet noget faste ind i min diæt med det fine træ, som et af mine tilbud til den. Og jeg fastede onsdag, torsdag og fredag, for så at kunne indtage lidt ekstra føde i weekenden, hvor der ikke er ayahuasca-ceremoni. For man spiser ikke lige op til en ayahuasca-ceremoni, så der er kun frokost den dag, man har ceremoni. Det gik fint gennem et langt stykke her af diæten, som er 4 uger. Men lige pludselig en dag, der besvimede jeg så 2 gange op i min hytte, fordi jeg rejste mig op for hurtigt. Og den efterfølgende ceremoni, der lå jeg i Malokaen, og nu lovede jeg, at I fik lov at se Malokaen her, få en lille tur rundt i Malokaen. Vi starter op i toppen af taget. Men jeg lå og havde drukket rigeligt med medicin, og igen skete der ingenting. Jeg lå der i mørket og hørte maestro synge medicinsangen sammen med sine hjælper, og hørte folks lejlighedsvise konsultationer rundt omkring i rummet med deres brækspande. Og så følte jeg mig ellers fuldstændig forladt og isoleret. Men det var så også så meget ceremoni, som jeg egentlig havde i det. Indtil lige pludselig, så var det som om jeg lå i en hospitalseng, og der stod nogle høje, tavse doktorer eller skikkelser rundt omkring mig, som om de stod og diskuterede min epikrise. Og pludselig kunne jeg så fornemme, at vi kan ikke arbejde med den her krop. Den er simpelthen for afkræftet. Så spildt ceremoni, kammerat, og væk var de. Så der lå jeg der i mørket, og måtte så gøre op med mig selv, at jeg nok efterfølgende skulle begynde at spise. Og det gjorde jeg. Og der gik heller ikke mere end 2 ceremonier før, så blev jeg belønnet. Jeg sad i den anden ceremoni, efter jeg ligesom sådan var blevet forladt af plantedoktorerne. Og for første gang sad jeg og kiggede ud med Malokaens mørke, og så hele rummet opfyldt af geometriske mønstre og farver, som sikkert betyder et eller andet, og som jeg sikkert måske en dag forstår noget mere af. Men lige der var skønheden i mønstrene, og den her følelse af ordløst at blive opfyldt af viden, alt rigeligt. Vi nåede frem til slutningen af første diæta, og jeg havde sådan en krise op til slutningen af diætaen, og den snakker jeg lidt om her. Jeg tillader mig at snakke hen over det. Jeg er i hvert fald igennem en krise i slutningen af første diæta, og jeg har svært ved ligesom at få noget vejledning. Den aftale, jeg har med facilitatorerne, den bliver ved med at smutte. Og vores første diæta bliver lukket, men vi har en lille sidste ceremoni, inden vi skal ind til byen og slappe af et par dage. Og der får jeg endelig snakket med ham, og så her kommer forløsningen så under den sidste ceremoni, inden vi tager til byen. Jeg havde fået på problematikken. Energierne har winded down. De sidste par ceremonier. Det er tydeligt, at vi skal sendes på ferie. Ingen tvivl om det. Og jeg var kun rigtig dybt under ceremonien i kort tid. Nu er det der med tid, når man er dybt lidt flydende. Det hele føles som om det blev åbnet på 5 minutter. Men det var nok snart en lille time. Men det korte og det lange af det er mine frustrationer og mine bekymringer. Kyllingben. Som jeg har slåsset med siden søndag. Er alt sammen blevet løst. I et hug. Nu skal vi se, om der er rester med det, når vi kommer i gang med den næste diæta, som bliver på Tjuletjaki. Jeg skal nok et eller andet sted uddybe mere omkring de forskellige planter, vi diæterer på. Men
Men alt faldt på plads under ceremonien. Jeg fik den sidste forløsning med min far, som kom til mig under ceremonien. Og hele vores fortid og eftertid er tilsyneladende på plads for os begge. Og den lille sky, jeg har haft hængende over hovedet de seneste dage, lader til at have haft sammenhæng med det sidste manglende. Ja, jeg kan ikke sige opgør med min far, for det var det ikke. Det var det, man med et engelsk ord kalder resolve. Vi skulle lige finde hinanden helt og aldeles på hver vores side af sløret mellem liv og død. Og det lykkes på en meget, meget smuk, stille og kærlig måde. Så nu er han hos mig, og jeg er hos ham. Og alt er godt på den konto. Og det lader til den problematik, jeg har slået med. Den isolationsfølelse har handlet om et eller andet på den konto. Det føltes i hvert fald som om, der var nogen, der tog en stor tavleklud under ceremonien og vaskede den følelse af adskillelse væk af tavlen. Så det er meget lovende. Ja, det er jo altså lige efter ceremoni, skal jeg lige gøre opmærksom på. Så tager man til 3 dage til Iquitos, og det er lidt grænseoverskridende sådan at komme tilbage til den virkelige verden. Men det er også meget rart lige at få lidt virkelighed ovenpå og have siddet derude i junglen og prøvet at snakke med planter i en hel måned. Men inden man får set sig om, så er det slut, så sidder man tilbage med lokaen igen. Og så venter man på, at man skal op til Maestro og drikke mere ayahuasca og have endnu en tur både i planternes og sit eget rige. Min nye diæter, som jeg nævnte, den hedder Chula Chaque. Chula Chaque er lidt speciel. Det er et træ. Der er lidt af det her, og lidt mere af det der. Men udover det er en planteånd, så er det næsten også en fysisk entitet i Shipibo-traditionen. Herhjemme vil vi nok betragte det som en skovtrold. En meget magtfuld skovtrold. Og når jeg rager skovens dronning, så er Chula Chaque skovens præsident. Og diætere ham, det kan være en udfordring, det kan være krævende. Han stiller store krav til dem, der diæterer ham. Jeg mærkede nu ikke så meget til hans sådan meget voldsomme krav, udover at han lige op til, at jeg skulle vælge ham, rumsterede en del uden for min hytte. Det vil sige, der var larm uden for hytten, men når man gik ud og kiggede, så var der ikke rigtig noget. Og det var ikke kun mig, der hørte det, det var også mine naboer. Men sådan er det så forunderligt. Nu var vi nået så langt hen på kurset, at man rent faktisk kan begynde at holde ceremoni for sig selv. Det vil sige, at man kan få noget ayahuasca, og så kan man sætte sig ned i sin hytte og drikke noget ayahuasca selv. Det gør man selvfølgelig for at prøve, hvordan det er at skulle være den, der holder rummet. For kan man ikke holde rummet for sig selv, så skal man nok heller ikke regne med, at man kan holde rummet for andre. Jeg havde 2 pragtfulde ceremonier, der var aldeles grænseoverskridende, men også helt fantastiske og rykkede meget for min oplevelse af det at forsøge at kommunikere med planter, som er sådan et lidt luftigt begreb. Jo. I forlængelse af det, så skal vi så til at have elevceremonier, hvor eleverne ligesom skal prøve kræfter af med det her og facilitere en ayahuasca-ceremoni. Og her sidder vi, vores hold, og forbereder os. Det var min rejsemarker og en pige fra Florida, der hedder Liz. Vi prøvede sådan at planlægge, hvad vi skulle gøre. Det blev sgu ærligt talt lidt løst. Så vi satte vores lid til, at vi sammen med planterne ligesom kunne følge energien i rummet, når vi skulle holde vores ceremoni. Og så velvidende, at vi har Maestro ved vores side, der kan gribe bolden, hvis det går helt galt. Her der skal måske lige snakke lidt om Don Enrique, som jo er vores lærer, men også er en lang slægt af curanderoer. Det vil sige, at han drak ayahuasca første gang, da han var omkring 3 år gammel. Næsten sådan en Shipibo-obelix, der faldt i gryden som lille. Og det er stadig i dag sådan ikke ualmindelige og relativt unge individer drikker ayahuasca. Og vi havde til vores ceremoni æren af, at en af Enriques sønner på 8-9 år skulle sidde og drikke ayahuasca for 4. gang bag os.
Det ordner de selv, det blandede vi os ikke i. En af udfordringerne ved de her elevceremonier, det er, at nu skal vi jo så til at synge de her medicinsange, som jeg har refereret til flere gange. Ikaros hedder de, uden at have noget med Ikaros-myten at gøre. Og folk, de kan alt fra en enkelt til en hel masse. Jeg kunne en 7-8 stykker, og havde så heldig nok selv fået en melodi under et dampbad, som jeg havde fået skrevet Shipibo-ord til, lige op til vi rent faktisk skulle holde ceremonien. Og ceremonien gik fint. Det, der sker, når man alle sammen, eller de 3, som vi nu var på holdet, har sunget et sæt hver, hvor langt det så måtte være, det er, så synger maestro til en, og det er helt fysisk. Han sidder lige foran en og synger en lige ind i hovedet, med en energi som en svejseflamme. Og det gør han for, som en gave, overføre en del energetisk af sin viden og indsigt og energi til de studerende. Her der sidder jeg så, det er ikke med det hold, jeg havde den første ceremoni med. Det var med fra mit andet kursus, hvor jeg havde ceremoni sammen med en, der hedder Pat fra Colorado. Men i hvert fald så gik både den første og den anden ceremoni her meget fint, og vi fik heldigvis en masse ros. Så lige pludselig, så er det der med kursus jo slut. Det man en uge inde i kurset tænkte, wow, det her det er vildt, hvordan overlever jeg det, hvordan kommer jeg til enden? Lige pludselig så sidder man der, og så lukker maestro ens anden diæt, og man skal til at gøre sig klar til at tage hjem igen. Så lige så stille, så får man pakket sine ting, og så skal man jo tilbage til Iquitos. Og her der forlader jeg så lige så stille lejren. Og det er jo ikke udejligt at komme tilbage til byen og få noget rigtig mad. Og det er jo helt fantastisk at se de der klare blikke, som de medstuderende har, men det er nogle udmarvede ansigter. Og så pludselig en lørdag, der får vi vores kursusbevis nede ved floden, ved en restaurant, der hedder Dawn of the Amazon. Og så er vi sådan set klar til at tage hjem. Jeg vidste heldigvis ikke på det tidspunkt, at jeg 10 måneder senere skulle sidde nede i junglen igen, det samme sted, og hælde en masse ayahuasca i mig. Det at komme hjem er i sig selv en temmelig grænseoverskridende oplevelse. Man står åben på en helt ny måde. Man kan mærke sine medmennesker på en helt ny måde. Og der gik der, fra jeg kom hjem i marts til august, før jeg så rigtig skulle drikke ayahuasca igen, hvor jeg så var så heldig at få lov til at prøve at facilitere for nogle erfarne rejsende sammen med mine rejsemarker. I forlængelse af det, der blev jeg inviteret til at facilitere til flere ceremonier sammen med dem, jeg har rejst mest hos herhjemme. Og vi fik snakket sammen nogle gange før og efter ceremonier, når vi skulle facilitere sammen. Og pludselig så stod det klart, at vi der skulle ned i junglen igen. Og nu skal jeg ikke slæbe jer hele vejen igennem junglen en gang til. Her er der lige en lille snut fra vores flytur ud af Lima, da vi forlod Lima første gang. Jeg vil bare fortælle en lille kort historie, eller fra den første diæta, men på det andet kursus, hvor jeg sad på kanten af min seng og røg en Mapacho-cigaret efter at have siddet nede ved den her plante, der hedder Bubinsana. Det er en kompositbillede, jeg har lavet af den, men en meget smuk plante. Og jeg sidder mediteret og sunget og røget noget Mapacho. Og så sidder jeg der på sengekanten med min lille cigaret og falder lidt i stave, og så kører der sådan en film fra mit indre blik, hvor jeg pludselig kan se et helt forløb fra da jeg i nytårsaften 1819 sagde, ja tak, jeg vil gerne tage i junglen og prøve at finde ud af noget mere om det her. Og så lige frem til det øjeblik, hvor jeg sad der på stolen eller på kanten af min seng. Og så havde jeg sådan en helt kor af planteånder i baghovedet, der ligesom morede sig kærligt, men kosteligt over, at jeg ikke havde set, at alt det her, det var planlagt på forhånd. Nu ved nogle af jer, at jeg hen over sommeren her sidste år kiggede efter ceremonisal, og igen, så blev der ved med at blive spændt ben for det. Hver gang jeg tænkte, nu har jeg fundet min ceremonisal, så... der. Nu har jeg fundet min ceremonisal,
så var der et eller andet, der gik galt alligevel. Indtil en aften, hvor jeg skulle ud i en kælder, som jeg så sjovt nok 2 år før, inden jeg skulle afsted på mit første kursus, havde gået og renoveret. Og pludselig faldt alle brikkerne på plads, mens jeg gik og arbejdede derude. Og så var det der, at jeg skulle have ceremonisal. Og da jeg så gik og indrettede den, så havde jeg igen det her kobbel af planteånder, der ligesom løb bag ved mig. Og morede så kosteligt over, at jeg ikke havde forstået, at det var da derfor, at jeg gjorde salen i stand 2 år før. Det var fordi, den skulle jeg da bruge nu til at holde ceremonier i. Og i oktober måned, der begyndte jeg faktisk at holde ceremonier. Jeg kunne godt tænke mig, inden jeg siger tak til jer alle sammen, at synge en lille kort lukke-igaro, som jeg har skrevet til at sige tak til planterne for arbejdet i slutningen af en ceremoni. Den hedder Hakonyame Yontanara på Shipibo. Og nej, man skal ikke prøve at forstå Shipibo. Det er et meget mærkeligt sprog. Irake, Irake, Noyarao, Irake, Hakonyame Yontanara. Irake, Irake, Marusa, Irake, Hakonyame Yontanara. Irake, Irake, Chula Chaki, Irake, Hakonyame Yontanara. Irake, Irake, Popinsana, Irake, Hakonyame Yontanara. Iki, Iki, Shamani, Iki, Iki, Shamani. Irake, Irake, Rios po Irake, Hakonyame Yontanara. Hakonyame Irake, Hakonyame Yontanara. Hakonyame Yontanara. Hakonyame Yontanara. Tusind tak, Irake.